alle sammen. Jeg har modtaget en pakke fra 2 skønne fyre, der ringede på min hoveddør i dag, og jeg blev rigtig overrasket, fordi der står Simba-prisen 2025 på. Og jeg ryster helt, fordi at jeg har en anelse om, hvad det her det betyder, men jeg er ikke helt sikker. Så jeg tænker, jeg vil åbne den, og så kan vi se sammen, hvad der er i. Okay, så lad os her. Tillykke, du er nomineret til Simba-prisen. Hvad? Der er mere, hvad det lidt? Nej! Ej, det er... Vent lidt. Jeg er nomineret til Årets Gamer. Ej, undskyld. Ej, jeg var sådan, jeg er helt vildt overvældet. Jeg begynder at tude. Ej, tusind tak for at nominere mig som Årets Gamer. Det er jeg virkelig, virkelig glad for, så tusind tak. Det betyder så meget. Thank you. Skal vi lige se, hvad vi ellers har i kassen her. Er det fordi, jeg hedder Super Pinky Kitty? Det er en pink drikkedunk, kattedunk, hvad jeg vil sige, med Hello Kitty på. Er det derfor? Jeg elsker det. Der er også et gavekort til Just Eat, så tusind tak. Og en kvittering på, hvad der var i parken, hvor der står et stykke Simba-bamse og postkort. Personlig gave. I get it now med Hello Kitty drikkedunken. Og så ballon og gavekort og VIP-billetter til Simba-prisen. Og så står der, Just Eat ønsker dig stort tillykke med din nominering til Simba-prisen. Tusind tak. Og så er der selve kortet her, hvor der står, at jeg er nomineret. Hvor der står, stort tillykke med, at du blev nomineret. Vi ønsker dig held og lykke. Og vi glæder os til at fejre din nominering sammen med dig til Simba-prisen 2025. Lørdag den 18. oktober i Royal Stage og live på Pluto TV og simbaprisen.dk. Invitationen med mere følger start. PS. Hvis du ikke bliver den heldige vinder af Simba-prisen i år, vil du trods alt for evigt have din Simba-nomineringsbamse, og den er jeg virkelig, virkelig glad for. De bedste hilser fra First Grade og Simba-teamet. Tusind tak for pakken til Simba og til First Grade-teamet. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Og tak til IQ og Benny One, der kom med pakken i dag. Det var virkelig rart at se os. Og tak til alle jer, der har stemt. Jeg prøver virkelig at hurtigt tænke på, hvad det er, jeg skal sige, fordi jeg er virkelig beæret. Det betyder rigtig meget, fordi at, som nogen siger, så er Simba-prisen jo den helt store pris. Og det sætter jeg virkelig stor pris på, funnily enough. Jeg lægger rigtig meget tid og hårdt arbejde i det, jeg laver på alle mine platforme, og jeg har været i gang i rigtig mange år, så det er også rart at mærke en form for appreciation. Og ikke nok med det, så er det også virkelig rart at se, at folk nyder det, jeg laver, og har været inde og stemme på mig som Årets Gamer. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Jeg går rigtig meget op i at give en rigtig god platform inde på mine stream og YouTube-videoer, og what gives med hensyn til en positiv tone, og folk kan komme ind og have et fristed, hvor de kan føle sig mindre ensomme, og vi kan sidde og grine over nogle rigtig gode spil sammen. Så tusind tak. Jeg kan ikke understrege det nok for nominering som Årets Gamer. Jeg skal nok lade være med at hyle for meget. Jeg var meget følelsesladet, så tak for det. Det sætter jeg virkelig stor pris på, og tak fordi I har stemt. Husk, at nu her fra i dag, den 12. september, så kan I altså gå ind og stemme, og jeg håber, at I vil gå ind og stemme på mig som Årets Gamer. Og så ser vi den 18. oktober, om jeg tager prisen med hjem, eller vi tager prisen med hjem. Det kunne være super fucking nice, hvis det skete. Og bare lidt en side note, jeg kom til at sige til min chat under nomineringen, at hvis det er, at jeg vinder til Simba-prisen, så skal jeg gennemføre Alien Isolation, og jeg har kæmpe forbi for de aliens der. Og jeg holder stadig fast i, hvad jeg har lovet. Så, så hvis jeg vinder til Simba-prisen, så skal jeg gennemføre Alien Isolation på stream. Jeg lover det. Jeg holder, hvad jeg lover. Så tak fordi I så med på den her video. Tak fordi I var inde og stemme. Jeg håber, I vil gå ind i beskrivelsen af den her video her, eller ind på simbaprisen.dk og gå ind og stemme på mig, Super Pinky Kitty, som Årets Gamer. Det vil betyde så meget, hvis I vil gøre det. Tak
Tak for jeres tid, og så ses vi i næste stream og næste video. Thank you!